Goddag og velkommen til webinar her i KA. I dag skal vi arbejde med tjek på lønsedler. Dagens emne er jo at blive klogere på lønsedlen. Og dagens program, der vil vi lige præsentere os først, og præsentation af dataløn branche. Hvad siger loven i forhold til løn? Krav til en lønseddel. Opbygning af en lønseddel. Så har vi nogle cases og nogle øvelser, vi skal lave. Så er der, hvis der sker fejl i lønnen, e-boks og mit.dk, forpligtelser med hensyn til at gemme lønbilag og spørgsmål og tak for i dag. Yes, jeg hedder Meine Christiansen og arbejder til daglig ved Dataløn Branche. Jeg har 14 års erfaring som lønkonsulent, og så er jeg også det, man kalder brancheansvarlig for alle vores nye kunder, som er inde under branchen KA. Så det er mig, der står for implementering af samtlige kunder, der er under branchen KA. Så yes. Ja. Og jeg hedder Solvej, og jeg har været her i KA som juridisk assistent i 1,5 år. Og inden da var jeg lønkonsulent og har kun 4 års erfaring som lønkonsulent, men en hel masse andre ting har jeg selvfølgelig også lavet i mit arbejdsliv. Nogle af de regler og love, vi ikke kommer ind under, men det her, det er en liste over de regler og love, som har noget med lønnen at gøre. Vi synes jo selvfølgelig, at overenskomsten mellem KA og Krifa, det er den, der er mest vigtig. Det er det jo ikke, men det synes vi. Så har vi kildeskatteloven, vi har bogføringsloven, vi har ferieloven, og så har vi arbejdstidsdirektivets gennemførelsesloven, som vi forholder os til. Og I stiller selvfølgelig bare spørgsmål, hvis der kommer nogle spørgsmål, men jeg har på fornemmelsen, at de kommer, når Marianne kommer på banen. Så har vi nogle krav til en lønseddel, og det er, hvad en lønseddel faktisk skal indeholde. Og arbejdsgiverens navn, adresse og CPR-nummer, lønmodtagerens navn, adresse og CPR-nummer, og så skal den indeholde den lønperiode, som lønnen dækker. Og vi kommer ind på det her på en lønseddel, en fiktiv lønseddel, vi har lavet. Så er der også, hvor mange løntimer, der har medarbejderne har arbejdet, netto- og bruttoløn, skattefradrag, og hvornår man har pengene til rådighed som medarbejder. Og så skal det selvfølgelig også i henhold til ferieloven oplyses om, hvor mange feriepenge, der bliver optjent. Og der skriver vi ikke nødvendigvis ferieregnskab, men det kommer Marianne ind på senere. I vores overenskomst, paragraf 12, der står der jo, at lønningsperioden må maksimalt være en måned. Så frem lønudbetaling sker månedsvis, skal lønnen være til rådighed den sidste hverdag i måneden, og lønnen skal under alle omstændigheder udbetales således, at den er til rådighed på en hverdag eller senest 2 uger ved lønperiodens afslutning. Og det betyder jo, at de fleste kører vel månedslønnen, gør de ikke det, Marianne, over ved afslutning? De fleste gør. Ja. Og der er også nogle overenskomster, som bestemmer, at man skal være 14-dagslønnet. Ja. Men jeg tror, de fleste er månedslønnet i dag. Ja. Der står også i vores overenskomst paragraf 12 stykke 2, at lønnen skal fremgå af et bilag. Også hvordan man kommer frem til det, som jeg også fortalte før, krav til en lønseddel. Så har vi nogle forskellige cases. Ja. Hvordan lønseddel generelt ser ud. Noget med SO-opsparing, udbetaling, ekstra fridage, pension, ferietillæg, overenskomsttillæg, sygdom, sygeferiegodtgørelse, ferieregnskab og fradrag efter skat. Det er nogle af alle de ting, vi har taget med. Det er jo selvfølgelig nogle ting, som er en del af vores overenskomst, og som vi også har lavet cases ud fra. Yes. Lige nu er det bare et overblik over en lønseddel, og det kan godt være, det er lidt småt for jer lige nu her, men det er fordi, vi zoomer ind på lønsedlen her bagefter.
så vi ligesom kan se, hvad er de forskellige dele, og at den opfylder kravene osv. Så det her det er bare lige et hurtigt overblik over en fiktiv lønseddel, som er lavet. Når man så zoomer længere ind på lønsedlen, så starter man ved at kunne se øverst, hvilket firma der laves løn for. Og her viser sig så, hvilket selskab lønnen behandles via, så det er jo så Dataløn-branche. Så vises der også, hvilken medarbejder skal have lønnen. Der er et medarbejdernummer, hans navn og adresse. Der vil faktisk også fremgå, ikke i det her tilfælde, men det ellers fremgå, hvor det er, han modtager hans lønseddel. Der kunne eventuelt stå mit.dk eller e-boks eller eventuelt en mailadresse. Eller feltet her, der kan man se medarbejderens CPR-nummer. Man kan se det, vi kalder lønperiode. Og når vi siger en lønperiode, så hedder den 24/2025. 2025 står for året. 24, det er hvad lønperiode vi er nået til. Det kan være, hvis der er kørt ekstra kørsel eller sådan noget, så stiger tallet der. Og ellers så er der lønterminen. Det kan være ugenummer, det kan også være noget andet, man vælger, der skal stå der. Og ellers så er der en opgørelsesperiode, og i det her tilfælde hedder den 28.7. til 10.8. i det her. Men det vil altid fremgå i den boks der. Når vi så kigger lidt længere ned, så ser vi så alle løndelen, der fremgår af lønsedlen. Og det er jo både timeløn eller månedsløn i det her tilfælde, en SH, og det kan være pensionen, og hvis man har overenskomsttillæg og så videre dernede af. Der hvor der står overført til, det er så, hvor det kunne være en pension. Og i de tilfælde er det pension, og der kan man se, at der var står det der 00.157.33, det er PBS-nummer til Velliv. Det kunne også være til noget andet, f.eks. en personalekasse, så vil der fremgå registrerings- og kontonummer der. Nederst der viser så, hvornår pengene kommer på konto, og hvilket kontonummer der overføres til. Og her er det også tydeligt at se, at det er en fiktiv lønseddel, der er der ikke nogen, der lige har det registrerings- og kontonummer. Så har vi i hvert fald periodens tal og til dato og diverse kolonner. Som jeg fortalte, så periodens tal fremgår af skatteopgørelserne, fradrag og trækprocent, og så var der ferietillægget. Og over til datotallene, det er fra medarbejderens start, og så til hvad vi er nået til. Diverse kolonner var feriefri, ferietillæg og eventuelt ferieregnskab og så videre, man kan få derinde. Og man kan også få flere ting derinde under, hvis der er afspeciering og så videre. Men i forhold til SH, vi kigger stadigvæk i bunden af lønsedlen, og i periodens tal kan man se, at den fremgår med 4%. Det er også det, der hedder overenskomsten foreskriver. Periodens tal, det er, hvad den har opsparet for denne indeværende lønseddel. I år til dato-tallene ses man så den samlede opsparing år til dato, sjovt nok, og hvad der er udbetalt, og så hvad restsaldo er på. I det her tilfælde er restsaldo så på 3838,42. Når en medarbejder fratræder eller ved årets sidste kørsel, så tømmes SH-kontoen, og det sker helt automatisk. På lønsedlen vil det se sådan ud med en lønart der hedder 8700, hvor det er, så man kan se, hvad der bliver udbetalt. Den udbetaler det, der er opsparet, plus indeværende lønseddel eller lønkørsel. Så på saldoen der kan man se, eller periodens tal, kan man se, hvad der er opsparet. De der 860 kroner og 64 øre, det er for selve lønsedlen, og så bliver der samlet set udbetalt 4600, og fordi at den så står til at være minus 38, det er jo fordi, det var det, der var opsparet tidligere. Så den vil se ud, som om den er gået i minus, men det er den ikke. Når man så kigger i år til datotallene, så kan man også se helt tydeligt der, hvad der er opsparet og hvad der er udbetalt. Så har vi, som vi kalder det, feriefritimer, og I kalder det ekstra fridage. Og der er jo 2 måder, det kan behandles på i vores system. Man kan være fuldtids- eller funktionærlignende ansat, hvor man så bruger en lønart, der hedder 3601. I den vil man skrive normtiden, i det her tilfælde hed 160,33. Så vil systemet helt automatisk tildele efter 6 måneders anciennitet 9,25 feriefri timer per kvartal. Hvis man så har en anden udgave, hvor det er, man er timelønsansat, så vil den tage den præsterede timer, og det er ud fra den lønart, der hedder 6302. Der vil systemet ikke skulle være udfyldt, og der ganger systemet med de præsterede timer 0,022. Og det er igen per kvartalet for udgående kvartal. Og det sker helt automatisk, så længe man har lønarterne på. Og her kan man så se
et eksempel på feriefri timer eller ekstra fridage, hvor man ser øverst, der er der opsparet 24,05, og det er for martslønnen. Når det så er, at vi går over i april, det vil sige, at vi starter et nyt kvartal, så vil han tilskrive 9,25 feriefritimer, og det giver så lige det 33,30. Men det sker som sagt helt automatisk i lønsystemet. Når man så skal afholde feriefritimerne, så som funktionær, så får man jo fuld løn under afholdelse, og der er jo forskellige måder, man kan gøre det på. Her med den her 3623 er det vist, at man får stadig fuld løn, så det er bare en registrering, der sker. Det sker stadigvæk sådan, at den så samlet set går ned og nedskriver de feriefritimer, der nu er opsparet. Man kan også gøre det, at man vælger at have det udspecificeret på en lønart, så man ligesom kan se, det er det, jeg giver løn ud fra. Så der har man taget 3621, skriver det, hvor mange timer der afholdes, og så med ens normale timelønssats. Så vises der nede i bunden af lønsedlen i diverse kolonner, at der nu er nedskrevet med de 21,5 time fra den øverste linje deroppe. Og så er saldoen nu på 11,80. Jeg har lige et spørgsmål til dig, Marianne, og det var, at der er jo kun en saldo her. Ja. Kan man se, hvor meget man har opsparet, altså ligesom ferieregnskab? Kan man så se feriefridage-regnskabet? Ja, man kan få et særskilt ferieregnskab, som man finder i et arkiv. Og der vil der stå, hvor mange timer man har til gode, opsparet i det hele, og hvad der er afholdt, og hvad man så har til gode. Lidt ligesom der fremgår her af lønsedlen. Okay, så der vil man kunne lave et print til sine medarbejdere, ja. men medarbejderne vil ikke selv kunne se det, anden at de forespørger det print. Ja, men man udleverer normalt ikke det print, fordi det fremgår af alle medarbejdere på det. Ja. Så det er lidt ligesom ferieregnskabet, alle fremgår af det, så det er ikke noget, man som sådan udleverer, men man vil altid kunne følge det på tidligere lønsedler, hvad der er udbetalt. Ja. Og det er jo heller ikke et lovkrav, at fridagene skal opsummeres. Nej. Pension. Normalvis så er man opsat til velliv i systemet her, og her kan man se, at medarbejderandelen er 4,5%. På den linje, der hedder 8900, vises de 10,5, som er virksomhedens andel af pensionen, og nederst her vises, at den overføres, hvor meget beløbet er sammenlagt. Og det igen, det 0, de 3 nuller, 157,33, det er PBS-nummeret til value. Så det fremgår fuldt ud af lønsedlen, så medarbejdere altid kan se, hvor meget der opspares af pension. Det er også faktisk en ting, man kan få på lønsedlen, så man kan se i diverse kolonner, hvis det er det, man ønsker. Og så har jeg lige et spørgsmål med, Marianne, fordi sådan en arbejdsmarkedspension, den er jo, der skal man have pension af feriepengene. Vil jeres lønsystem automatisk beregne pension af feriepenge også? Ja, det vil den. Hvis ikke det er jo en funktionær jo ikke også. Men hvis det er en timelønnet, så vil de der koder vil automatisk gå ind og beregne pension af feriepengene også? Ja, det vil det. Ja. Så har vi ferietillægget. Og ferietillægget, det er jo nu på de 2%, og det er jo simpelthen fordi store bededagstillægget er blevet fjernet, simpelthen udskrevet her, jeg tror det var 1. marts, hvor det røg ud, og så har man lagt det ind i ferietillægget. Så den hedder nu 2%. Det er helt automatisk sket i vores system også, sådan at man ikke skal tænke på det. Det fremgår også i periodens tal, hvor meget der er opsparet af indeværende lønkørsel. I diverse kolonner vil man så også kunne se der, hvor meget der i ferieåret her er opsparet af ferietillæg. Og det husker man jo så, at man skal udbetale med maj- og augustlønnen eller ved ferieafholdelse. Udbetaling af ferietillægget, det bruger man den her lønart her, der hedder 8838. Den er sat op til, at man kan bare sætte et flueben, og så derved udbetaler den hele saldoen for det indeværende, eller for det år, man vælger. Og det har noget at gøre med, hvad for en lønart man vælger at bruge. Igen i bunden vises indeværende opsparet ferietillæg, de 2% af hvad der er ovenover. Og samlet set kan man så se nu, over i diverse kolonner, at ferietillægget er væk. Og det er simpelthen fordi, man har valgt at tømme saldoen, så fremgår den ikke længere af diverse kolonner. Så det her, det vi har lavet her, det er en majløn eller en augustløn, ja. Eller hvis en medarbejder afholder ferie. Lige præcis, ja. Yes. Overenskomsttillægget.
Overenskomsttillægget er jo også noget, der er kommet på. Det er jo ved at være noget siden alligevel, men der har alle medarbejdere krav på den, hvis de følger overenskomsten. Og den er lige nu på 4,25%. Det har vi også en lønart, der går ind og laver de korrekte beregninger ud fra, når man lægger den ind. Og det skal jo fremgå af lønsedlen. Sygdom på funktionærer, de skal jo have fuld løn under sygdom. Det kan vises på forskellige måder. Vi har en lønart, som egentlig ikke giver løn, så du viser stadigvæk, at du giver fuld løn ud fra, i det her tilfælde, der hedder lønarten 920. Den har den fulde løn på 32.000, men man ønsker stadigvæk at vise, at medarbejderen har været syg i en periode. Så derfor viser man det ud fra en lønart, som ikke giver løn, men så viser her, at den giver, man har haft 7,4 sygetimer. Det fremgår så også af bunden af lønsedlen i år til dato kolonnen der. Og der kan man så se det samlede opsparet, eller hvad skal jeg sige, hafte sygetimer. Den viser der. Sygdom på timelønnet. Der er der forskellige restriktioner her, og det vil jeg ikke lige komme ind på og sige, hvornår skal man have det ene eller andet. Men det kan fremgå af lønsedlen her. Hvis man skal have fuld løn under sygdom, der er nogle forskellige lovkrav. Det ved jeg ikke, om du vil bidrage med, om hvor længe man skal have været ansat. Jeg tror, det er 6 måneder eller et eller andet i den stil. Ja. Hvor man har krav på fuld løn. Det kan vises ved den lønart, der hedder 31.11. Og samtidig vises det stadigvæk i bunden af lønsedlen. 6 måneder, det er rigtigt. Ja. Efter 6 måneder, så skal medarbejderen have fuld løn under sygdom. Uanset, altså funktionærer skal altid, men dem, der ikke er funktionærer, skal have fuld løn i 9 uger, når de har været ansat i 6 måneder. Yes. Det kan også være, at den timelønnede kun har krav på sygedagpenge, og det er jo så inden de 6 måneder. Og den vises så ved en lønart, der hedder 31.46, så det også kommer til, at man får løn for det fremgår. Så du skal stadigvæk selv sørge for at indgive de forskellige steder. Men på lønsedlen, når det bliver indmeldt til e-indkomst, fremgår det så nu. Ja, og så har jeg jo igen et spørgsmål til dig, Marianne, fordi det er også det, fordi en sygedagpengesats, der betaler man ikke arbejdsmarkedsbidrag. Og det vil jeres system jo automatisk gå ind og sige, at her betaler man ikke arbejdsmarkedsbidrag, eller medarbejderne betaler ikke arbejdsmarkedsbidrag af sygedagpengene, fordi det sidestilles med en offentlig ydelse. Ja. Det er vel så det er der. Derfor er det også faktisk vigtigt, hvis man ikke bruger det her datalønbranche, at have en løndel, hvor man faktisk taster sygedagpenge rigtigt. Ja. Så kan der også være de tilfælde, hvor man egentlig bare skal give nogle syge feriepenge. Der kan man også lægge en lønart ind, og det her det er så et tilfælde af, at man bruger feriekonto. Så hedder lønarten så 54,35, og det er så 12,5% af en, der bliver brugt. Så er vi nået til noget ferieregnskab for funktionærer. Det er jo frivilligt igen, når man vil have det på lønsedlen, men det er en mulighed. Det er, at man kan få det sat op. Det er det nemmeste at styre, når det er, at man får lige sat op ved ferieoverstart, men alt kan lade sig gøre. I det her tilfælde kan man se, at funktionæren har opsparet 18,75 feriedage. Man har brugt 10 af dem, så derfor er der en rest på 8,75. I den anden diverse kolonne her kan man se, at nu har man afholdt 7 dage. Og så der kommer den ekstra linje ind, hvor der står ferie afholdt, eller ferie med løn afholdt. Så nu er der samlet set kun 3,83 dage tilbage. Ja, så Marianne, de 7 dage, det er dem, at der er afholdt i den her periode. I den her periode, ja. Og igen skal vi jo sige, at det her det er jo bare et klip fra nogle fiktive lønsedler, som vi kunne ikke. Der var ingen grund til at vise hele lønsedlen. Nej, derfor viser vi ikke hele lønsedlen, fordi at det har ikke noget formål her. Yes. For timelønnet kan man jo også have på. Du kan ske at være har en virksomhed, hvor det er, I vælger at beholde feriepenge hjemme, fordi det er også en mulighed. Så kan man få ferieregnskabet til at vise, hvor meget restferiepenge der er, og hvor mange dage der så er tilbage. Her er der vist, at man har 6,11 feriedage tilbage til omkring 9700. Når der så afholdes nogle af dem,
Det viser så hernede i bunden med den lønart, der hedder 5813, viser man, at man afholder 6 dage, og hvad værdi de så har. Så vil ferieregnskabet nedskrive både dagene og værdien, så man hele tiden kan følge med. Og det kan man også gøre smart ved, at vores system kan indlæse direkte fra feriekonto af. Så de lønlinjer, du er fri for at taste dem selv. Så alle anmodninger kan bare nærmest plug and play, så ligger de derinde. Yes. Så har vi jo i det her tilfælde noget med en, man kan eventuelt frokostordning her, men fradrag efter skat, det kan være frokostordning, det kan være en personale for en gavekasse, kært barn har mange navne, men det bliver trukket efter skat, og det viser sig her, at her er det frokostordning, hvor der bliver trukket de 165 kroner. Jeg kan ikke 100% svare på, hvorfor den lige står, som den står, men det er efter skat, den der 7200, det er kørselsgodtgørelse. Det samme kan vi også have været 7240, den vil også ligge deroppe. Så den vises på den her måde, men det er efter skat. Så man kan altid diskutere, skulle det være vist anderledes, men det er sådan, det figurerer i vores lønsystem. Men det er efter skat. Vi har en enkelt øvelse her. Jeg håber, I kan læse, hvad der står. Der er en enkelt fejl på den her, måske nogle få fejl. Og jeg kunne godt tænke mig, at vi lige tager en slurk kaffe. Og så kunne jeg godt tænke jer, at I måske lige sætter jer ned, eller bare lige kigger på den, og kommenterer, hvad fejlen på den her lønseddel den er. Den er også svær, hvis ikke man lige ved, hvad det er, man skal kigge efter. Ja, den er svær. Den kan godt være lidt svær, men vi kan også lige, vi venter lige 2 minutter, eller lige lidt, og så kan vi se, om der er nogen, der kan finde ud af den, eller ikke finde ud af den, men ja. Gennemskue den, ja. Der er ingen lønsats nævnt, ja. Overenskomsttillægget mangler, ja. Fejl i procentsats ved ferietillæg. Ja, og store bededag skal ikke være der. Det var godt set. Overenskomsttillægget mangler, og der er ingen lønsats nævnt. Ja, vi prøver lige at dele igen, og så kan vi fortælle jer, hvad fejlen den er. Det, der er fejlen her, det er jo korrekt, at ferietillægget fremadrettet skal være 2%, og store bededagstillægget, det skal udgå, sådan at store bededagstillæg, den bliver udfaset og til ferietillæg. Men det, der faktisk er fejl her, det er, at der faktisk fremgår et overenskomsttillæg på 1298. Men når I ser arbejdsmarkedspensionen på de 30.861, det svarer til 30.541,02 plus 319,98. Så vedkommende, den her medarbejder har faktisk ikke fået pension af overenskomsttillægget, hvilket at medarbejderen så skal. Det var den første øvelse. Ja. Den er også svær, den her. Skal vi se, om det er... Men godt spottet i forhold til ferietillæg og store bededagstillæg. Ja, det synes jeg også, ja. Der er ingen lønsats nævnt. Nej, det kigger vi lige på. Nej, her det er en funktionær. Ja. Så der står grundlaget, altså de 160,33 timer, og så er der en gage på 30.000 cirka. Så der vil ikke være nogen sats nævnt. Heller ikke i vores system, vil den faktisk heller ikke fremgå. Det er kun på timelønnet, at der vil fremgå en sats. Ja. Vi prøver at tage den anden, og den tror jeg, vi prøver at den, det er også svært at se. Nå. Ja, den er noget lille. Ja, okay. Den er lidt svær. Ej, det beklager jeg, at det er så småt, I kan se. Men det der er her, I kan se, at han får løn for 74 timer af 190 kroner. Så får han overenskomsttillæg korrekt på 4,25%, men han får kun, hans overenskomsttillæg, det er 74 gange 8,08, altså de 597,92. Så 4,25% af 190 kroner, det er 8,08. Så her får han faktisk ikke overenskomsttillæg af bonus og tillæg. Fordi han får kun af de 190 kroner.
Så kan vi gå i overenskomsten og sige, hvad skal man have overenskomsttillæg af? Og det skal man jo af den ferieberettigede løn. Når vi så kigger på hans bruttoferiepenge hernede, er de 14.657,92. Hvis vi lige tager lommeregneren frem og regner det ud, så skulle han faktisk ikke have overenskomsttillæg af bonus og tillæg, fordi den fremgår ikke som en ferieberettiget løn. Det kan man selvfølgelig diskutere, om det er korrekt eller ej, at bonus og tillæg ikke er ferieberettiget, men det er jo det må jo være en sag med fagforeningen og KA, hvis man kommer dertil. Ja. Den var også meget tricky, den her, men det var for lige at vise nogle eksempler. Ja. Godt. Så Yes. dig, Marianne, igen. Ja. Og så, der kan Solvej også bistå her. Hvorfor det er godt at lige bruge det lønsystem, vi lige har set nu her. Det er simpelthen, fordi vi har et rigtig tæt samarbejde. Vi samarbejder om overenskomsten. Er der nogle ændringer, så kommer vi med løsningsforslag til, hvordan skal vi håndtere det. Og ellers så har vi jo også bare generelt en tæt dialog med hinanden herinde. Vi styrer SH'en. Sørge for, hvis den skulle ske, jeg kan ikke huske, at den har ændret sig overhovedet, men hvis det skulle ske, at den ændrer sig, så håndterer vi det helt automatisk. Der er en automatisk udbetaling ved årets sidste kørsel og ved fratrædelse af medarbejdere. Fritimer kan styres i systemet. Pensionen, den vedligeholder vi også. Det vil sige, hvis der sker en ændring, stiger ved firmaandelen og falder i medarbejderandelen, kan ske, det er jo sket på andre overenskomster, så sker det helt automatisk i lønsystemet. Ferietillægget, som nu indeholder store-bededagstillægget, har vi også ændret fuldstændig automatisk, så det er uden gene for andre. Dog skulle man så selv sørge for at få udbetalt det store-bededagstillæg, der var opsparet. Overenskomsttillægget, der sender vi vejledning ud hele tiden om, hvordan skal du håndtere det i systemet, og når den ændrer sig. Den ændrer sig jo igen her næste år. Så der kommer jo igen information ud. Sygdom, hvad gør man, sygeferiegodtgørelse osv., og ferieregnskab, som er muligt, at man kan tilknytte i systemet. Alt det der rådgiver jeg i også, lige nøjagtigt på KA-branchen. Og skulle der være et eller andet, jeg er i tvivl om, så tager jeg fat i Solvej. Godt. Så skal vi snakke lidt om, hvad sker der, hvis man opdager en fejl på lønsedlen. Og det kan man kan jo lønbureauet kan jo lave fejl, man kan selv lave fejl, hvis man selv laver løn. Og det kan både være medarbejderen, der giver besked om det, og det kan også være jer, der finder en fejl ved at I gennemgår jeres lønbilag. Og det man skal gøre, det er selvfølgelig at kontakte I skal kontakte jeres medarbejder straks, eller medarbejdere skal skriftligt kontakte jer med det samme og sige, der er fejl i min løn. Og så skal man selvfølgelig tilrette det og tilbageføre det, der skal gøres hurtigst muligt. Og så skal man have dokumentation på, at der er en rettelse, og det gør de fleste lønsystemer. Det gør jeg også, Marianne. Ja. Og så er der igen de her diskussioner om, hvornår kan vi kræve, at medarbejderne tilbagebetaler det her. Hvis man har lavet en fejl, der her, at overenskomsttillægget er 4,5, fordi at man troede, det var 4,5, jamen så kan man ikke bare komme til sine medarbejdere og sige, at du har ikke sagt til mig, at du har fået et forkert overenskomsttillæg, fordi det kan medarbejderen jo ikke overskue, om det skal være 4,5%, eller det skal være 4,25%. Så der kan man faktisk ikke kræve, at det bliver tilbagebetalt, men man kan jo kræve, at man ændrer det fra det tidspunkt, man opdager det. Hvis nu en medarbejder her har haft 100 timers arbejde, og I kommer til at lave et ekstra 0, så der lige pludselig står 1000 timer, så er det jo, og medarbejderen ikke kommer og siger noget til jer, så er det jo ond tro, og så kan I godt kræve pengene tilbage fra medarbejderen. Altså der, hvor der er en klokkeklar fejl, og medarbejderen burde have set det, eller når I opdager det, så er det der, hvor vi skal, hvor vi godt kan
få lønnen tilbage, altså lave en tilbagebetalingssag med sine medarbejdere, eller trække det i næste måneds løn. Ja. Så sagde du godt nok tidligere i dag, Marianne, at den her medarbejder, han får udleveret sin lønseddel på papir, men det kan man ikke fremadrettet. Det skal foregå enten via e-boks, mit.dk eller nogle interne systemer. Der er nogen, der logger på nogle interne systemer. Og det tror jeg, du lige skal sige, det der med e-bokset. Ja, i vores system, der kan man jo vælge e-boks, så man kan vælge mit.dk. Men vi anbefaler faktisk mit.dk, fordi det er gratis. Det er fuldstændig ligesom e-boks, hvor det er bare en app, du logger ind på, og så kører det egentlig, som det plejer. Det er bare 2 apps, samme indhold. Ja, det er nøjagtigt samme indhold, for det, der kommer i e-boks fra offentlige myndigheder, ligger jo også på mit.dk. Lige præcis. Ja. Og hvad er det, giver det 20 øre, man giver per bilag? Nej, vi er faktisk i 2 kroner. Jeg tror, det er 2 eller 2,5 per lønseddel. Per lønseddel, man får lagt i e-boks? Ja. Så der kan godt være en besparelse, hvis man har mange medarbejdere? Det kan det, ja. Så derfor anbefaler vi faktisk altid, at det er mit.dk, man bruger. Ja. Og vi ved selvfølgelig ikke med andre lønsystemer, om det er samme pris, men det kunne jeg næsten forestille mig. Ja. Jeg tror, at det lønsystem, jeg arbejdede i, der var det nok det samme. At hvis man brugte e-boks, så fik man ekstra regning. Ja. Så er der det her med, at de her lønbilag, de skal gemmes i 5 år, og det er jo ind under bogføringsloven, vi kommer ind omkring der, paragraf 12, at man skal opbevare regnskabsmaterialer, og det er jo også lønbilag. Vores kære advokat her i huset, han siger jo, han vil gerne, at alle gemmer lønbilag i 10 år. Fordi vi har jo set nogle sager, hvor man går længere tid tilbage. Ja. Og så har vi jo selvfølgelig den nye arbejdstidsdirektivs gennemførelseslov. Det er næsten helt alkoholtest at sige det ord, ikke også? Ja. Men der siger de også, at man skal opbevare tidsregistrering i 5 år. Og der kunne vi også godt, advokater også vil sige, jamen kan I gøre det så gennem det længere tid? Og så er vi egentlig kommet til spørgsmål. Det er da gået godt, det her, Marianne. Ja, det må du sige. Ja. Og I fyrer jo bare løs, hvis der er nogle spørgsmål, både til det, jeg har sagt, og til det, Solvej har sagt. Var det, hvis man ikke bruger de her lønsedler fra Datoløn-branche, var de så nemmere at forstå i forhold til de lønsystemer, I bruger nu? Ja, forskellen mellem Datoløn og Datoløn-branche, det er, at Datoløn-branche, det er for dem, der er medlem af en branche. Altså for eksempel KA. Datoløn, det er jo et søsterselskab, så vi arbejder jo på en fælles platform, og derved ved at gøre systemet endnu bedre. Men Datoløn har sit, og Datoløn-branche har, at vi har vores, hvis man kan sige det sådan, men det er alle brancheforeningerne, der ligger der i hvert fald. Hvordan viser man på lønsedlen, at en funktionær er ansat med jobløn? Det gør man bare ved, at man aftaler jo, at vedkommende har, jeg må bare sige 160,33 timer, og så en månedsløn til det, man har aftalt, 35.000, eller hvad nu har man har aftalt. Der skal man ikke, der behøves man ikke at specificere ud, hvor mange timer de har haft. Jeg vil så sige, at en ansat på jobløn skal jo også altid tidsregistrere arbejdstimer, selvom de er på jobløn. Ja. Jeg mangler Excel-rapporter. Okay, de er jo rigtig fine. Ja. Men nu ved jeg ikke lige, hvad det er for nogle rapporter, du mangler, men man kan jo trække rigtig meget ud af selve pro-arkivet. Alt det, der er indberettet, kan jo trækkes ud i en Excel-fil eller en CSV-fil, som vi kalder det. Så jeg ved ikke, om det er om noget specifikt, du mangler.
Og ellers så skal du jo være velkommen til at kontakte mig bagefter her. Så skal jeg nok prøve at kigge ind i, hvis der er et eller andet der, vi skal have kigget på, og få eventuelt man kan komme med i ønskesækken der, jeg kan tage med videre til, når vi videreudvikler. Også det kun findes i PDF-fil. Okay. Okay, ja. Det er en ting. Så kan jeg næsten regne ud, hvor du kommer fra. Fordi den kan jeg huske, jeg er blevet spurgt om før. Der har vi jo det, at jeg har en kollega, der har siddet og konverteret det om, så det kommer i en CSV-fil, men det er noget, der er på ønskelisten. Fordi jeg ved, at der er flere, der skal bruge det, også nu når det er, der skal ske udbetalinger og sådan noget, så vil det være nemt at indlæse i systemet. Fordi det er jo også en af de features, vi har. Hvis du har en oversigt, så kan du indlæse det direkte. Og jeg mener, af min erfaring med indtægt, så kan man lægge ind på lave hvad kaldes det, en standard der her. Det her det er KA's overenskomst, og de skal have de her tillæg. Så behøves man kun at rette overenskomsttillægget til et sted. Bagvedliggende, ikke også? Ja, det har vi også, så vi kan gøre det. Vi søger ud direkte på lønsedlen og siger, at den skal ændres til 4,25 i stedet for, hvad den nu hed før. Ja. Så ja. Ferieregnskab i Excel i brugerarkiv. Okay. Det gør det ikke, men det ligger som en PDF, eller hvad man skal kalde det. Men når man er inde i systemet, så kan man vælge at trykke udskriv eller ikke udskriv, men der er en pil ved siden af. Og der kan man køre det over til en CSV-fil. Så på den måde kan du få det ud. Jeg ved ikke, man har lyst til at prøve at lave en lønseddel lidt i jeres det der ja, det kan være legepladsen. Ja. Hvis der er nogen, der har lyst til at se det, så kan man gerne prøve at lave en lønseddel i deres eller på legepladsen. Jeg kan vise, hvordan man taster det, men jeg kan ikke vise den færdigfabrikerede, fordi det er et demofirma, vi kører i. Nu skulle I meget gerne kunne se, det er så KA demofirma, man så kan se herinde. Her vises, det er forsiden, når man logger ind. Hvornår skal lønnen indberettes? I det her tilfælde er den 9. september inden kl. 13, og månedslønnen er så den 22. september inden kl. 13. Det er forskelligt. Det er ikke normalt. Normalt er det jo 4 dage før, og så hedder fristen 23.30, men det er som sagt et demofirma herinde. Hvis man nu skulle lave løn herinde, så vil man gå ind under det, der hedder indberet løn. Og lige nu der er vi inde på vores 14-dages lønnede. Så vil man gå ned og vinge af til, hvem vil jeg lave løn til. Lige nu der vil jeg kun lave løn til Jonas, så jeg sætter ham til ja. Så kan jeg trykke ind på Jonas, og så herinde der kan jeg se, hvad opgørsperioden er i toppen. Den hedder så den 11. i 8. til 24. i 8. Og er den ikke korrekt, så retter man den. Der vil altid stå med rød skrift her. Bemærk, at opgørsperioden skal være den aktuelle lønperiode. Så det er en ting, vi gør opmærksom på, man lige skal huske. Når man så kigger længere ned, så kan man se de forskellige lønarter, eller løndele, alt efter hvad man kender af navn på det. Man kan se en månedslønnet, det er lønart 920, man har valgt at sige 74 timer. Det kunne også kun have været 70 timer, det kan have været mindre, lønnen skulle være anderledes. Man kan også vælge at have tastet den ind som en timer. Vi kan lægge den ind her 74 timer i stedet for her på den lønart, der hedder 1002, og så gemme det. Så vil det lige pludselig stige voldsomt heroppe i bevægelseskolonnen her, men så skal han jo selvfølgelig ikke have hans månedsløn. Så den fjerner vi lige igen her. Og så gemmer vi på ny. Så har vi valgt at sige, at vi vil vise det her, i stedet for, nu har vi så kun en sats, der hedder 62,60, det er måske lige underkanten, men det er noget, man bare retter til. Nedenfor her vises, at han skal have, Søn- og helligdags betaling løbende udbetalt, og det er så her 3,56 af den ferieberettede løn. Hvis han nu har fået udbetalt noget af konto, kunne man også taste det ind, men ellers så fylder man bare på hernede af. Når jeg så er klar og siger, nu er det super, at der ikke er flere medarbejdere, så vil jeg gå ned under bestil lønkørsel, og så vil man se her, den skriver så til mig, at der ikke er netsaftale på, det giver god mening, at det er demofirma. Så vil jeg vinge af i 14-dagslønnen, så bliver den ligesom aktiv. Jeg vil bestille til en medarbejder, og der er bevægelser for 4600, og jeg kan egentlig køre den, fordi jeg er tidsnok, så vil jeg kunne trykke på den der bestilt lønkørsel. Igen, det er et demofirma, så der kan man ikke.
Man kan også vælge at sige, at jeg er faktisk i tvivl om, hvordan ser det her ud på lønsedlen, så kan jeg vælge at bestille en testkørsel. Så det er egentlig sådan, det kører. Og så har vi jo noget hernede her, der hedder ProArkiv. Og det er herinde, hvor man kan se alt, hvad der er kørt igennem tidligere. Det er også her, du kan finde dit afspaceringsregnskab, feriregnskabet og diverse lønsedler, konteringsbilag. Vi kan lave fuld integration med Economic, så der er lidt af hvert herinde. Og så, så er det egentlig bare at snuse rundt. Man kan bestille, hvis man har lyst, en demo, hvor man ligesom ser, hvordan systemet er, som de snuser til det, og man kan også ringe til mig, og så få at vide, er det noget, og er det ikke noget? Kan det jeg vil have? Så ja. Indlæst timer. Ja, det kan man. Vi har faktisk også vores eget tidsregistreringssystem, der hedder Dagsløn Tid, hvor man kan få det sat op lige efter de kriterier, man vil have. Og så kan man egentlig plug and play indlæse. Vi har forskellige også samarbejdspartnere i forhold til tidsregistreringssystemer, som I kan se inde på vores hjemmeside. Og det er igen indlæse, tryk på en knap. Det kan være via API, det kan være via en CSV-fil. Så det er lidt forskelligt. Så I vil også godt kunne tage smart-tid og putte ind i jeres system? Ja. Og så den udbetaler ud fra smart-tid? Ja, det er jo forskelligt, om man vælger at sige, om det skal køre med, hvor vi styrer satsen, eller om det er for eksempel smart-tid eller et andet tidsregistreringssystem, der styrer tidssatsen der. Men det er jo noget, man gør med opsætning, og det er så noget, vi tager, når det er sådan, at man bliver integreret. Ja. Det tror jeg også andre lønsystemer kan, men det har vi ikke. Det har vi ikke kendskab til. Nej, det har vi ikke kendskab til. Nej. Og jeg ved ikke, om der er flere spørgsmål i dag. Jeg synes, Marianne, du har været godt omkring. Ja, jeg har også forsøgt. Alle de ting, og vi har jo også forsøgt at være godt omkring i forhold til vores overenskomst selvfølgelig. Ja. Men sig endelig til, hvis der er et eller andet, I mangler information. Vi tager jo gerne imod, hvis der er et eller andet, I gerne vil have, vi måske skulle holde et kursus omkring, eller et eller andet lignende stil. Ja. Og I er også altid velkommen til at sende lønsedler til check-in hos KA, om det bliver udregnet rigtigt, og det ikke er, der ikke er fejl i, ligesom den øvelse, vi havde jo, ikke også? Ja. Ja. I ferieregnskabet står der ingen ferie, der saldo, eller findes der en anden rapport, der mangler en oversigt over restferiedage. Altså, der skulle gerne fremgå, altså i ferieregnskabet står der, hvad man har opsparet, og der kan man hele tiden, hvis man, hvordan skal jeg lige forklare, der er jo inde i ProArkiv, der findes et regnskab. Hvis man kan så gå ud og trykke på noget, der hedder alle, så bliver det ligesom udspecificeret, hvor meget der er opsparet, og hvad der eventuelt er afholdt. Så det, der står i bunden, det er, hvad der er til rest. Men det kræver selvfølgelig, at man nedskriver sit ferieregnskab, før det stemmer. Men det fremgår af selve ferieregnskabet. Og det kan man også smide ud til en CSV-fil. Ja, vi håber, I har haft en hyggelig formiddag sammen med os, og at I har fået en lille smule forståelse på lønsedlerne. Og det kan godt ske, vi synes måske, eller det ved jeg ikke, om det måske er gået for hurtigt, men det tror jeg ikke. Nej, det tror jeg ikke. Men vi vil sige tak for i dag. Ja, jeg vil også sige tak for i dag. Og I skriver jo bare, hvis der er et eller andet.